Og det er jo sådan en god gammel dansk faglig pointe, at læsning og skrivning inden for en genre understøtter tilegnelsen af genrens særlige kendetegn. Men for det ikke bare er skrivning i et Word-dokument, men mere end som så har vi inkorporeret det værktøj, der hedder MovieCut. Og I kan se, fordi jeg er logget ind som mig, og jeg har jo smart nok abonnement på SkoleTube, så har vi den blå fugl, som kommer frem her, hvor vi kan se, at her er der inkorporeret et værktøj på SkoleTube, som er oplagt at bruge i den her sammenhæng. Eleverne skal arbejde med et digt, de selv har skrevet. De skal sætte billeder til, de skal sætte lyd til, de skal selv indtage det. Og det skal de lave et multimodalt billeddigt ud af til sidst. Hvis ikke skolen har abonnement på SkoleTube, så tilbyder vi nogle alternativer. Vi foreslår, at man kan bruge det her program, men vi kan ikke følge med ud, kan man sige, og sørge for, at programmet bliver brugt, eller understøtte brugen af det. Med SkoleTube, så kan vi sige, at vi vil gerne anbefale, at I bruger MovieCut, og I kan se, hvordan I gør det ved at klikke her. Der er et link til MovieCut, og så er der en kort trin for trin vejledning til, hvordan lige præcis det her digt, som de nu har arbejdet med, skal benyttes i programmet. Hvis man nu bare havde ladet eleverne skrive et digt ind i Word, så var det ligesom færdigt der. Men ved at bruge MovieCut, så giver vi mulighed for at få langt flere sanser i brug. Vi lægger vægt på elevens egen oplæsning af digtet, så man får alt det her med tryk, rytme osv. ind. Vi understøtter fornemmelsen for digtens billedskab i virken. Og på den måde så går vi af langt flere veje ind mod det her med, hvad er et digt. Og det tror vi på, at det giver en bedre læring. Det giver mulighed for flere typer af læring. Noget, som er rigtig væsentligt. Jeg venter lige på GPS'ens ophør. Jeg tror ikke, jeg venter på GPS'ens ophør, for den bliver ved. Så finder vi det væsentligt, at vi kan bakke opmærksomheden.